Nummer 1 er, at nogen mener, at det kan optimere vilkårene for astmatikere med en luftrenser. Nummer 2 er, at luftrenser med et HEPA-filter er specielt designet til at fjerne lugtgenerne for røg og tobak i hjemmet. Nummer 3 er, at lugtgenerne fra en sportstaske, en teenager eller en dejlig, varm, frisk, fyldt ble også kan reduceres med sådan en luftrenser. Nummer 4 er, at et bedre indeklima, et renere indeklima, bør også gøre det nemmere og rarere at være støvallergiker. Nummer 5 er, at en luftrenser er med til at fjerne skill i luften, både fra mennesker og fra dyr, og dermed gøre livet sammen med dyr mere behageligt, og især hvis du har måske en lille smule allergi over for dyr, der bør en luftrenser måske kunne hjælpe dig lidt hen ad vejen. Nummer 6 er, at helt nye huse tit bliver kritiseret for at have et rigtig dårligt indeklima, fordi de simpelthen er bygget så tætte. Og her bør en luftrenser altså også kunne gøre den her situation lidt bedre. Nummer 7 er altså generelt så reducerer en luftrenser altså bakterier og anden skadelig skidt i luften.